No? Hejsa! Vi sidder her og venter på, at vi skal have noget at spise. Og det er en af de rigtig gode ting, der er ved at gå til Ung News, det er, at vi får nogle gange enormt god mad. Vi er lige ved at grille en kæmpe kalkunbrøs med kylling til. Og så skal vi have hvidløgsflys og salat. Det er skide godt. Forresten, så skal I huske, at i uge 28, mandag til torsdag, der holder vi filmcamp. Så det er enormt vigtigt, at I lad være med at lave aftaler den dag. Okay? Hvad har du at sige? Ja, jeg er vild med maden også, men den største grund til, at jeg er nok, at verden han er simpelthen så lækker. Ja, husk, at der er filmcamp uge 28 fra mandag til torsdag. Ja, fordi min far han slår mig. Men husk, der er filmcamp i uge 28 fra mandag til torsdag. Jeg er her, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Og der er filmcamp i uge 28 fra mandag til torsdag. Jeg er her også, fordi det er hyggeligt, og jeg har ikke rigtig andet valg. Og husk, der er filmcamp i uge 28 fra mandag til torsdag. Jeg er, fordi det har hjulpet mig til at blive mere udadvendt. Husk nu, at der er filmcamp i uge 28 mandag til torsdag. Husk nu! Der er filmcamp i uge 28 fra mandag til torsdag. Det kan sgu ikke være så svært at glemme. Så. Hej. Hej. Smil nu for helvede. Hernede, der er vores aftensmad. I skulle have været her. For det her, det bliver sindssygt godt. Skulle have været her. Er der sådan noget, at du kan komme med?